Hej, og velkommen til min video tab på. Stolen, ryggen, så den sidder i midten af begge sider. Så. Det er min dejlige hund. Min dejlige furhund. Min dejlige furhund. Ja, er du en dejlig furhund, hva'? Er du det? Er du en dejlig furhund? Ja. Og når I er kommet forbi kristendommen og er kommet forbi Gud, så er det næste stadie, det er det spirituelle, og der foregår også en spirituel krig ud over religion. Ud over religion foregår der også en spirituel krig, og I skal være meget opmærksomme, når I studerer det spirituelle på internettet. Det kommer an på, hvis I vil selv være en aliens, skal I være opmærksom på, hvad det er, I læser. Og jeg kan give jer nogle eksempler. For eksempel reptilians. De bruger meget for eksempel ord som skytsengel og engel, og de sammensætter Gud og skytsengler og stjernemennesker og sjælen sammen. De bruger meget skytsengler og angel og engle i det spirituelle. Og hvad er der ellers? Jamen så er det hele vejen igennem alt spirituelt, hvad du studerer, skal du være meget opmærksom på. Vampyrerne har også deres egen spirituelle mytologi, og varulvene har deres egen spirituelle mytologi. Aliens har deres egen spirituelle mytologi. Hvis du hele tiden tænker på yin og yang, så kan det ikke gå helt galt. Der er selvfølgelig altid aliens, reptilianer, vampyrer og varulvene, der vil prøve at have, at du skal være ligesom dem. Men hvis du tænker på yin og yang, så kan det ikke gå helt galt. Men vær opmærksom, når du studerer det spirituelle. De kan virkelig mindtrække en i hjernen, når man læser eller studerer det spirituelle på internettet. Og der findes 100.000 forskellige aliens-racer. Og det er ikke alle, du kan se, der er aliens. Men hvis du tænker på yin og yang, når du går ud på gaden, eller hvis du snakker med et andet menneske ude på gaden, hvis du tænker på yin og yang, så kan det ikke gå helt galt. Vær opmærksom, det er det eneste, jeg siger. Ja, og så har jeg været i motionscenter, og jeg har været ude og gå med hunden. Og så kan jeg fortælle lidt mere om det spirituelle. Hunde og katte, kæledyr generelt, det får ens blodtryk til at falde. Dyr, kæledyr får ens blodtryk til at falde, når man kæler med dem og krammer en hund eller kat, det får ens blodtryk til at falde. Eller en børn eller en kone kan også få dit blodtryk til at falde. Nogen du holder af kan få dit blodtryk til at falde. Og når du mediterer, hvis du også mediterer, det kan også få dit blodtryk til at falde. Og der er 7 overchakraer. Som der er hovedchakraet, hærechakraet, solar plexus, hjertechakraet, strobechakraet, det tredje øje, det sidder her, og kronechakraet, det er jo også med. Det er de 7 hovedchakraer, og så findes der 1000 forskellige underchakraer, ud over de 7 chakraer. Men de vigtigste chakraer, du skal huske på, det er de 7. Hvis du skal til at studere alle chakraerne i kroppen, så bliver du bare forvirret. Det er umuligt at studere med alle sammen. Det er selvfølgelig okay at være nysgerrig.
Men pas på, at det ikke bliver forvirrende. Så syv cirkler, det er bare det, du skal huske. Og så kan du sige lam og vam ram ham aum om. Det er de syv cirkler. Og hvis der er nogle religioner, der siger, at vi har kendt chakraerne i længst tid, så er det bare fordi, vi vil have dig til, at du skal være inde i deres religion. Vi lever i en fri verden. Vi kan vælge, hvad vi selv vil være. Der er ikke nogen, der bestemmer over os, hvad vi skal være. Vi har en fri vilje, hvis du vågner op. Og for klarsyn, det er klarsyn, det er, når man vågner op. Klarsyn, man kan ikke se ud i fremtiden, man kan ikke forudse en ulykke. Klarsyn, det er, når man simpelthen random måner op. Det er random for mig. Når ingen snakker om klarsyn, så er det bare for at tjene penge. Klarsyn har ingen skid med spiritet at gøre. Det er bare for at tjene penge. Klarsyn, det er, når man måner op og ikke sover mere. Når man sover, så er man tredimensionelt, man er egocentreret, lever i frygt, tænker kun på sex og druk. Det er tredimensionelt. Og alle stjernemennesker ved, hvad dimensioner er. Der er tredimension, som jeg lige har forklaret, og så er der firedimension. Og fem dimension, i femte dimension, der er man i himlen, der har man fået klarsyn, man ser klart, man kan se, man har fået en større forståelse for, hvad der er mellem himmel og jord, nu ved, hvad der foregår, eller nu er valgt for, nu er I hvert tilfælde opmærksom på, at der findes aliens. Og så er der seks dimension. Der har du fået styr på dine følelser, og det gør du ved hjælp af krop, sjæl og følelse, og det har jeg forklaret i mine tidligere videoer. Og så er der syvende dimension, sjæle dimension, det er også, eller syvende dimension, det er Kristus bevidsthed. Kristus bevidsthed. Og grunden til, at jeg siger Kristus bevidsthed, Kristus har ikke noget med Jesus, som blev korsfæstet. Kristus, det betyder, at sjælen den er krystalliseret. Når jeg snakker om Kristus, så er det fordi, det er sjælen, der er krystalliseret og har ikke noget med Jesus at gøre. Og Gud, det kan også være en skaber. En, der har skabt en. Big Bang har skabt universet. Det er ikke nødvendigvis en Gud op i himlen, der sidder og bestemmer over dig, når jeg sidder og snakker om Gud. Og så er der 8. dimension, 9. dimension, 10. dimension, 11. dimension, 12. dimension, 13. dimension, 14. dimension, 15. dimension. Og når man har nået den 15. dimension i lysarbejde, eller i lysarbejde. Lysarbejde, det er stjernemenneskers tro. Lysarbejde, det er stjernemenneskers tro. Og den højeste udvikling i lysarbejde, det er 15. dimension. Og der er ikke noget ondskab i verden. Der er kun misforståelser. Og der er nogle mennesker, man ikke kan forklare tingene, at sådan er det. Og så der vil altid være misforståelser. Men hvis du tænker på yin og yang, så kan det ikke gå helt galt. Og jeg synes, krig, det er noget lort. Jeg bryder mig ikke om krig. Men det er ikke altid, man kan undgå det. Jorden er en tredimensionelt
planet. Det vil sige, der vil altid være nogen, der vil prøve at sidde og skabe en krig. Nogen, de tjener penge for at skabe en krig. Det er deres arbejde, at de sidder og prøver at skabe en krig. Så tjener de penge på at skabe en krig. Mens vi andre, vi må arbejde almindeligt for at tjene penge. Men, som jeg siger, der foregår også en spirituel krig, når du er kommet forbi religioner og Gud. Udover religioner og Gud, så foregår der en spirituel krig. Du skal bare være opmærksom, når du studerer. Kan I have en god uge, en god weekend. Hej hej.